Ja, tusind tak for det, at I klapper af os. Det er altid dejligt at blive modtaget på den måde. God aften og velkommen til showscene nummer 5. Vi håber, at vi kan få et rigtig godt show i aften, ligesom vi har haft tidligere. Og så vil jeg da godt nok sige, at det var lige ved, at den her showscene ikke blev til noget. For jeg har søgt et job på Galla Jessen som frømand. Men da de opdagede, at jeg ikke var god nok på bunden, så fik jeg altså afslag. Så derfor har vi showscene i aften, og er det ikke dejligt? Hva? Godt. Vores første bands, de kommer fra Horsens. De hedder Musikbacillen. Jeg håber, det smitter, så vi kan få virkelig godt humør her. Og nu skal jeg lige tage min selv, for det er jo svært at huske alle de navne der. Vi har 3 friske gutter fra Horsens, som sagt. Carsten Ingolf Petersen, som er sanger. Han kommer ind her. Skal vi give ham en hånd med? Flot fyr for øvrigt. Og så har vi jo sørme også Preben Sørensen, som spiller keyboard. Og han er da mindst lige så flot, synes jeg. Og så har vi Åge Bjerre, som spiller trommer, og han skulle også komme ind. Ja, der er lidt problemer. Hej, Åge. Og de 3 mennesker til sammen, de udgør det, de kalder Musikbacillen. Og vi skal høre en sang, som hedder Vi er på vej igen. Værsgo. Vi er på vej igen. Vi skal spille, vi er på vej igen. Jeg er lykkelig, for jeg føler mig som den, der flyver og skal ud på træk igen. Vi er på vej igen. Nu kan intet stoppe os igen. Det er ligesom når man først er kørt afsted, vil eventyret altid følge med. Jeg vil ud igen. Jeg vil altid ud at synge mine sange. Jeg er på vej igen. Jeg har kørt på disse veje mange gange. Med sange. Jeg vil elske dem. Jeg vil altid synge dem igen. Jeg er lykkelig for min guitar og min sang, og særligt nu, hvor jeg er på vej igen. På vej igen. Vi skal spille, vi er på vej igen. Jeg er lykkelig, for jeg føler mig som den, der flyver og skal ud på træk igen. Vi er på vej igen. Nu kan intet stoppe os igen. Det er ligesom når man først er kørt afsted, vil eventyret altid følge med. Jeg vil ud igen. Jeg vil altid ud at synge mine sange. Jeg er på vej igen. Jeg har kørt på disse veje mange gange. Med sange. Jeg vil elske dem. Jeg vil altid synge dem igen. Jeg er lykkelig for min guitar og min sang, og særligt nu, hvor jeg er på vej igen. Og særligt nu, hvor jeg er på vej igen. Jeg håber, at musikken den smitter. Den næste, vi skal have, det er også en meget livlig melodi. Didi Hart kommer og synger All Growing Up, og sammen med hende også 2 dansepiger, der til sammen her, eller kaldes OLT-balletten.
Ja, vi skal nok sige tak til Didi Hart, og vi kan lige tilføje, at vores 2 dansepiger, som her Rikke og Anita, de udgør altså Odense Lokal TV's ballet, OLT-balletten. Husk nu navnet, det er meget vigtigt. Også for os. Vi skal videre, og vi skal have et dansorkester fra Aalborg. Mor her de, og de lever dør om dør med en engel. Det er en sang, som vi skal have nu. Værsgo. Dem, der har lyst, kan opleve Mor live på Atlantic fra den 16. april og måneden ud. Det var måske et tilbud. Vi skal møde 2 fyre. De er oprindeligt fra England, men har bosat sig her i Danmark, nærmere betegnet Aarhus. Det er Flyers, og de kommer og giver os det berømte nummer, Jogging to the Beat.
jogging, jogging to the beat. Go! Get up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Go! Jogging to the beat. Exercise your feet. Move your feet to the beat. Jog down the street. Run past the trees. Bend your knees. Really feel the heat. Reach for the top. Jog on the spot. You can go for it. Run through the sand, through the snow. Let's go jogging. Jogging to the beat. Exercise your feet. Hop, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Go! Get up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Go! See you dance, take a chance. Come on, girls and boys, go down the air, take your share. You can feel the joys. Run down the street, move your feet, really feel the heat. We'll have some fun, go for a run. Let's go jogging. Jogging to the beat. Exercise your feet. Hop, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Hop, 2, 3, 4. Go, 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 jogging. Jogging, jogging. Jogging, jogging. Jogging, jogging. Jogging, jogging. Jogging, jogging. Jogging to the beat. Exercise your feet. Jogging, jogging to the beat. Jogging, jogging, exercise your feet. Jogging, jogging to the beat. Jogging, jogging, exercise your feet. Jogging, Det var Jogging to the Beat med Flyers, og Flyers de kommer tilbage lidt senere igen. Så der er ingen grund til at blive ked af det, for de er bare gode, de gutter der. Det var måske på sin plads at minde om, at hvis nogle af seerne, der sidder derhjemme og ser det her fantastiske show, om de har lyst til at komme ned og se det, så kan man ringe på 17 70 17 og afgive sin bestilling. Man kan selvfølgelig bestille 1 eller 2 eller 10 billetter, ligesom man nu har lyst til. Man kan også skrive til os, og det gør man på Odense Lokal TV, Klosterbakken 20, 5000 Odense C. Og husk at mærke kuverten showscenen, så kommer de i den rigtige hænder. Den næste gruppe, vi skal have, for vi skal jo fortsætte, vi kan jo ikke stoppe her, vel? Det er et orkester, som hedder Stephs. De kommer fra Nakskov, og som vi kan se om lidt, så er det altså 4 unge mennesker. Og de skal give os nummeret, Du er den bedste. Værsgo til Stephs. I mange år har jeg ikke brændt en særlig ild. I mangt og meget havde jeg ingen rigtig stil.
Mit mål var tvivlsomt, og min vej var ganske bred. Jeg flød afsted fra sted til sted. På turen har jeg kvæstet mange ting i mig selv. Men nu er jeg helt igen sikker ved held. Utroligt er det, at det tog så meget tid, før jeg fik samlet mig en mængde selvtillid. Var næsten blind for hvad der skete omkring mig. Jeg røg derudad uden at se den anden vej. På turen har jeg kvæstet mange ting i mig selv. Men nu er jeg helt igen sikker i det held. Du er det bedste, der nu er sket her for mig. Din nærhed og din varme giver mig min tryghed igen. Og al den tid jeg brugte på at fjolle omkring, er dømt og gemt hen. Det er nu kun min og min ven. Ja, du, det bedste, der er sket for mig. Jeg håber, at vi for altid må følges, min ven. Nu er min tid som strejfer definitivt forbi. Den lille ild i mig er faktisk gået i hel. Mit mål er nært, og mit sigte ganske godt. Vi slår os stille ned på vores drømmeslot. På turen har jeg kvæstet mange ting i mig selv. Men nu er jeg helt igen sikker i det held. Du er det bedste, der nu er sket her for mig. Din nærhed og din varme giver mig en tryghed igen. Og al den tid jeg brugte på at fjolle omkring, er glemt og gemt hen. Det er nu kun min og min ven. Ja, du, det bedste, der er sket for mig. Jeg håber, at vi for altid må følges. Der nu er sket her for mig. Din nærhed og din varme giver mig min tryghed igen. Og al den tid jeg brugte på at fjolle omkring, er glemt og gemt hen. Det er nu kun min og min ven. Gruppen Steff, som vi lige så her, det var Erik Steffensen, som spiller på bas, Leif Jensen på guitar, Sten Petersen keyboards og Jens Olsson på trommer. Erik han er også forsanger. Vi skal nu til noget helt andet, men dog også noget, som har med musik at gøre. Vi skal nu se en modeopvisning. Der er mange måder at præsentere tøj på. Og den kombination, vi har her nu, det er god dans, det er lækker musik, og det er smart tøj. Dansetruppen, som vi skal hilse på, hedder Heartbreakers. De er fra Assens, og de starter med at danse til melodien. En god gammel melodi fra 50'erne, der hedder Rock Around the Clock. The clock strikes 2,
ready and for it. The band goes down with yo ho. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till bright daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Og de 4 piger, som vi har i baggrunden, er helt smarte coveralls i sildebevævet bomuld. Der er store lommer, de fås uden hvidt, i fersken og i mint. Bæltet er i skind, og en ting, vi kommer til at se meget til her til foråret, det er chiffontørklæder. Her har de gået om halsen og om håret. Det er dejligt, at vi igen i år har overalls og coveralls, som det hedder her, med dejlige masser af hvid i, der er god plads. Og hvidt, det bliver sommerens store farve. Det er vældig godt, det kan kombineres med alle andre farver og ser altid smart og friskt ud. Og den næste melodi, den kommer fra Holland. Det er gruppen Phil & Company, og den hedder meget svært Tralala. I'm gonna make you lose your reason. I wanna make you lose your mind. Og det er Morten, vi har her i chambray-buks med 2x2 læg og skrålommer. Det er en lækker kvalitet her til foråret. 14, det er sildebindsvævet bomuld. Og store brystlommer og skulderstrapper. Og Dorte, det er i selebuks i calcio. Det fås både hvidt og i sort. Her skal man lægge mærke til læg og klapperne i taljen. Blusen er i bomuld med halvåben front og med velcro-lukning samt 2 store brystlommer. Og foden, den lyseblå her fås den desuden i mint og i fersken. Now do you wanna be my pin-up at the inside cupboard door? I wanna teach you to do and all my tiny teeny tricks. I jeans i polyester bomuld med 2x2 læg og skrålommer og elastik i taljen. Farverne fås deslige i sand, grå eller lysgrøn. Og sommerens store hit, det er skjorter i Hawaii-mønstret. Smart og frisk ser det ud. Og vi går straks videre til det næste, og musikken til dette nummer er Ghostbusters. Der er her i helt uundværlig beklædning. Skal man til gymnastik, skal man ud og løbe,
eller bare som hjemmedragt, når man kommer fra arbejde, så er det selvfølgelig en meget lækker joggingdragt her i 50% bomuld og 50% polyester. Det lækre ved joggingdragterne her er, at det er bomuld på indersiden, og ydersiden fremtræder her i en meget smart, glat, blank. I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Og det kan godt være varmt med sådan en joggingtur, så man kan få lyst til at tage sig en svømmetur. Det har pigerne her i hvert fald lyst til. Vi skal prøve at se, hvad de har under joggingdragterne. Og velsiddende svømmedragt i polyamid og elastan. Man kommer næsten helt til at længes efter foråret og sommeren, når man ser disse dejlige badedragter. Også automatisk til at tænke på hårde fyre og frække damer. Det er fra 007 Goldfinger, og det er Morten og Henning, vi hilser på her i lædershabitter. Bukser med dobbeltlæg og skrålommer, og de findes både blå, i sand og i grå. Skjorten er en Oxford-kvalitet i polyester bomuld, og fås desuden i lysblå og i lysgul. Alle de dejlige pastelfarver, som vi ser til foråret. Og de to lækre piger, det er Lotte og Lene. Det er chemisesæt i polyester bomuld, hvidt med hjertetryk og kaldt et med satinbånd, og det fås i størrelser helt fra 14 år og op til størrelse 40. Og det andet chemisesæt er i polyamid. Overdelen er en lille elastikkant i ryggen, der får den til at sidde bare helt perfekt. Og trussen, en rigtig lille minitrusse med smart blonde-effekt. Det er helt rigtig James Bond-stil. De lidt mere påklædte damer her i gennemknappet nederdel i polyester og bomuld, og smarte jakker i sillebindsvævet bomuld. De er dobbeltradet, og vi ser igen her de tynde chiffon-tørklæder. Og bluserne under jakken, det er graffiti. Det er også en ting, vi kommer til at se en hel masse til her til sommer og forår. Pretty girl, beware of this heart of gold. This heart is cold. He loves only gold. Og dansetruppen var Heartbreakers for Athens. Job. Ain't no point in the perspective. Fast on love and care.
Som man kunne se på skærmen her, så var det en gruppe, som hed New Heartbeat, og de kommer fra Rønne over på Sjælland. Og hvis vi lige skal nævne, hvem det var, vi havde inde på scenen, så var det Carsten Klok, som var sanger i gruppen. Lars Bøge Olsen spiller... Ja, der bliver du nok nødt til at hjælpe mig det. For det guitar. Spiller han guitar? Ja. Arme mand. Og så har vi John Christiansen på bas. Er der en, I har glemt? Så er der Jens Skovhalm, som spiller på trommer. Ja. Undskyld. Vi skal igen hilse på Flyers. Og denne gang giver de os et helt nyt, varmt nummer, som her I Love Samba. Sammen med Flyers kommer 2 dansepiger. Helle og Jane, som er fra Balletakademiet. Ja, og vi har fået de sidste solister, i hvert fald af den her Flyers, det sidste gang de kommer her, i hvert fald i den udsendelse her. Så min kone Helene, hun vil overrække Flyers roser, og jeg vil overrække de her 2 dejlige billetbiler. Værsgo, den er til dig, og tak for at I kom.
Og værsgo, Dennis. Tak for det. Tak fordi du kom. Og pas på, at den ikke læsner. De skal have meget vand. Og jeg har det hele heroppe i computeren, så jeg kan lige så godt fortsætte. Vi skal til at vaske op. Det er vi mænd jo så glade for. Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt? Ja. Og vi skal smittes igen med den her bacille, som nu står herude bagved. Musikbacillen kommer. Vask op sangen. Lyder det ikke godt? Værsgo. Dette shop, da du en tidlig morgen pakkede os op om kære. Du havde glemt at vaske op. Nej, for hvad skulle ikke godt for, sådan bare at sige stop om kære. Du havde glemt at vaske op, og jeg kom i min ven, og vi skal have det godt igen. Jeg er temmelig klodset til at holde hus og børn. Når jeg ser på andre, er jeg ikke nogen om for min kære. Du har glemt at vaske op. Nej, for hvad skulle ikke godt for, sådan bare at sige stop for min kære. Du har glemt at vaske op, og jeg kom hjem min ven, og vi skal have det godt igen. Jeg ved, at det var lumpen at hæve en brænder det. Men nu lover jeg, at det aldrig sker igen for min kære. Du skal ikke vaske op. Nej, for hvad skulle det gøre godt for, sådan bare at sige stop for min kære. Du skal ikke vaske op, og jeg kom hjem min ven, og vi skal have det godt igen. Ja, så fik vi uddelt roser til musikbacillen også. Og så skal vi have Didi Hart ind igen, og hun kommer med... Ja, jeg håber ikke, at studiet det springer i luften, for det er noget så voldsomt som dynamit. Dynamite på engelsk. Og inden at vi sætter den i gang, så er jeg altså lige blevet enig med mig selv. Det var noget forfærdeligt vrøvl. Jeg sagde lige før, det er hen, men sådan kan det jo gå, når vi er sådan en lille smule nervøse. Det skal nu. Jeg vil gøre det godt igen. Vi giver vores solister en rose hver, når de har været på scenen 2 eller anden gang, ikke? Og det gør vi for det, at vi er så glade for, at de vil komme herover for vores skyld. Så Didi Hart skal også have en rose, og den får hun selvfølgelig af mig. Og hun kommer her med Dynamite, hvis hun er her til den tid, hvis hun ikke er sprunget i luften. Værsgo, Didi Hart. Because you're
Efter Didi Hart, som gav os dette livlige nummer, skal vi nu igen hilse på mor. De vil nu komme og synge et gammelt Hollies-nummer. Det her Sorry, Susanne. Ja, jeg synes altså, det ser romantisk ud, når man sådan kigger på de der unge, flotte mennesker. Jeg skal lige huske at sige, at det var mor, som var på scenen, og som gæstesolist, så havde vi en af medlemmerne fra Flyers, Bue eller Bo, som vi nok vil kalde ham her på dansk. Vi skal videre, det skal vi med Steffs, gruppen Steffs, og de kommer med Weekend igen. Timer og minutter går, og jeg bliver ør, og tankerne omkring dig kører. Kroppen er så fladrende som nybanket kø. Ingenting er mere som før. Verdens navle drejer sig kun om dig. Vi gør en masse ting, både du og jeg. Okay, okay. Nu er det weekend igen. Den aften, da vi mødtes på et diskotek, i tiden bare helt i stå. Vi dansede og krammede og kyssede i dæk, og jeg blev svimmel af de øjne blå. Musikken bankede med rytme så fast, vi danser afsted mellem neon og plast. Okay, okay.
Nu er det weekend igen. Nu ligger jeg alene og tænker på dig. Jeg smiler og ryster om, hvad fejler mon jeg. Hele natten var jeg bare din kanin, og du sagde jeg for altid var din. Fredag så drøner jeg afsted igen, med kroppen og antennerne klar. Med nyvaskeskjorte, bukser og regn, jeg deler i nattens lille jagt og tager. Musikken banker ind, rytmen så fast. Jeg kokser afsted mellem neon og plast. Oh baby, oh baby. Nu er det weekend igen. Og ryster om, der fejler mon jeg. Hele natten var jeg bare din kanin, og du sagde jeg for altid var din. På fredag så drøner jeg afsted igen, med kroppen og antennerne klar. Med nyvaskeskjorte, bukser og regn, jeg deler i nattens lille jagt og tager. Musikken banker hele rytmen så fast. Jeg kokser afsted mellem neon og plast. Oh baby, oh baby. Nu er det weekend igen. Weekend, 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 weekend. Det er den fyrbøder, I har herinde. Tak for det. Er det ikke en køn piger, der skal blot? Også hvad det hedder, Steps skulle have roser af vores dejlige værtinde. Vi skal have gruppen New Heartbeat, og de ønsker kun at være hos os, eller som den rigtige hedder, ønsker kun at være hos dig. Værsgo. Tag bil eller ballon, gem dig bort, forsvind i Hongkong, skift kun navn, gå eller se. For efter blot et par timer står jeg der og vil ind mig til Teheran og Paris og Lombardistan. Til det fjerneste Tibet, så vil jeg forfølge dig hele vejen. For hvad mere? Over bjerg og dal gennem ild og vand. Jeg vil aldrig give op, for jeg ønsker kun at være hos dig. Stik af med fly, eller tog. Bye bye love, for kulden i kog. It's
Tibet, så vil jeg forfølge dig hele vejen. Og hvad mere? Over bjerg og dal gennem ild og vand. Jeg vil aldrig give op, for jeg ønsker kun at være hos dig. De mange ord du ville brænde, de stakkels ord, lad dem dog hænge. Vi ses et andet sted en anden dag. Så spar dine tanker farvel og sig blot hej så længe. Bare rejs til Rom og Paris og langt bort i stand. Til et bjernested Tibet, så vil jeg forfølge dig hele vejen. Bare rejs til Rom og Paris og langt bort i stand. Til et bjernested Tibet, så vil jeg forfølge dig hele vejen. Og hvad mere? Over bjerg og dal gennem ild og vand. Jeg vil aldrig give op. Aldrig give op. Aldrig give op. Aldrig give op. For jeg ønsker kun at være hos dig. Pigerne, der gav os det fantastiske modeshow, har også fortjent en rose. Den vil Svend Åge give dem nu. Værsgo. Jeg skal tage det inden for den. Tak for det. Og efter den her forrygende roseuddelelse højtidelig, må vi nok sige, det er jo ikke hver dag, man får lov at give rose til sådan nogle kønne, flotte piger. Videre i programmet skal vi, jeg kan jo ikke sidde her og kun snakke om de her dejlige unge damer, men vi har skam også nogle med senere i programmet her. Vi skal blandt andet have 4 mænd nu, som selvfølgelig ikke har noget med damer at gøre, det kommer vi til senere igen. Brandoni-kvartetten, det er 4 mænd, der alle spiller på harmonika, som vi får se lige om et øjeblik. Og de skal spille noget tysk musik for os. Fliegende Blätter. Værsgo.
det så meget fingernemt ud, det der. Men vi kan også lige sige, at Brandoni-kvintetten kommer her fra Odense. Og vi bliver i Odense. Vi skal nu have en gruppe, som kalder sig Kontiki. En gruppe, der kun spiller Shadows-melodier. Og vi skal nu høre en, som her Choganuga Chucho. Hvis man ikke lige skulle tro det, så lød det faktisk som om det var Shadows. Det var det nu ikke, men efterligningen, den var i hvert fald meget lige Shadows. Videre i vores program vi skal have en gruppe fra København, som hedder Rendezvous, og de kommer her med et nummer, som hedder Stormen. Tag godt imod dem. Værsgo. Så længe vi væk til et helt andet sted. Det
Selv om bølgerne gik højt. Men vi har været stormen af. Selv om bølgerne gik højt. Vi har været stormen af. Selv om bølgerne gik højt. Vi har været stormen af. Vi har været stormen af. Tak til Rendezvous, som kommer igen senere. Vi skal faktisk til noget helt andet. Noget, vi ikke har prøvet at have med i vores showscene før. Vi skal have en tryllekunstner. Han kommer her fra Odense. Kalder sig Senor Milva. Nål. God aften, mine damer og herrer. Mit navn er Senor Milva, og jeg er tryllekunstner. Se, nu findes der jo mange tryllekunstnere i Danmark, men alle dem, der har jeg den fordel at være den eneste, som står her i aften. Men nu når jeg er ude med mine forestillinger, er der mange, der spørger mig, hvordan bliver man tryllekunstner? Og svaret er ganske simpelt, at man må være født som tryllekunstner. Det siger sig selv, at man kan ikke blive tryllekunstner, hvis man ikke er født. Nej, i virkeligheden så kan enhver blive tryllekunstner. Enhver, som har tid til at øve sig 3-4 timer om dagen. Men for ligesom at give jer en idé om, hvad det hele drejer sig om, har jeg taget et spil kort med, fordi jeg ved, at alle og enhver har et spil kort derhjemme. Og jeg vil nu prøve at vise jer nogle øvelser, som I kan lave med et spil kort, og se om I har evner som tryllekunstner. Det første øvelse, man kan lave, det er, at man blander kortene. Men det vil jeg ikke spille tid med her, fordi det går jeg ud fra, at I alle sammen kan. Det næste punkt, I kommer til efter blandingen, det er en vifte. Det foregår på den måde her. Sådan laver man en vifte. Jeg plejer folk at klappe. Og efter en 3 ugers tid, der kan man altså lave sådan en vifte her på, ja, næsten i søvne. Men det er klart, at jo ældre man bliver, og jo længere man har tryllet, desto sværere skal numrene være. Og jeg har faktisk forberedt et nummer i dag, som jeg ikke har prøvet før, eller i hvert fald ikke er sikker på. Men det er noget, der her et vandfald. Og det foregår på den måde, at man lader kortene falde fra den ene hånd og ned i den anden hånd, uden at et eneste kort ryger på gulvet. Og det lyder meget let, men nu skal vi se. Vi starter med kortene heroppe fra. 1, 2, 3. Og fantastisk. Flot. Ja. Ja, jeg har jo altid ment, at jo mere intelligent et publikum er, desto mere klapper de. Men det er klart, at det ikke var så svært. Det bliver sværere, hvis vi forøger afstanden mellem hænderne. Og det vil vi prøve nu. Før var afstanden sådan. Nu prøver vi med afstanden herfra. Ja, og vi prøver. Ja. Se, jeg kan ligesom mærke, at I er helt vilde med det nummer her. Så jeg vil prøve at lave det nummer her med en hel meter imellem hænderne. Og jeg går ud fra, at de fleste ved, hvor lang en meter er. Det skulle være herfra. Og så tager vi den. Ja. Ja, det var selvfølgelig snyderi, men fordi kortene de hang sammen. Men jeg kan nu godt lide at have sammenhæng i tingene en gang imellem. Men det I skal se nu, det er ikke noget, der er snyderi med at gøre, eller noget at gøre med snyderi. Det er ægte dansk humbug, som I skal se. Og som I ved, udenfor er det meget koldt, og vi venter alle sammen på foråret. Og jeg havde den her tryllestav liggende ude i bilen i nat, og den er faktisk blevet helt kold, så vi skulle gerne have den klædt på med en jakke eller noget. Nu ved jeg ikke, om der er 2 tilskuere blandt publikum, som kunne tænke sig at komme herop. For eksempel den dame på forreste række, og den herre måske. Skal vi give dem en hånd på vejen op? Ja, og hvis damen der vil stille sig herovre på den side måske, og herren er blevet stående der. Se, så skal vi have tryllestaven klædt på, og jeg har set, du har taget en flot jakke på der. Vil du være så venlig at tage den af, så kan vi klæde den på med den. Og så skal vi lige have nogle ræb, så vi kan få den bundet fast. Det foregår på den måde her. Vi tager ræbene udenom tryllestaven.
Og binder dem fast. Og nu skulle der gerne være 2 ærmer på her. Ja. Så skal du se, hvis du tager de 2 ender der og putter ind igennem det ærme der skulle gerne være hul i den anden ende. Og hvis du vil gøre det samme herovre med det andet. Ja. Sådan der. Ja, du skal nok lige holde fast i enderne der. Se, nu fryser vores tryllestav i hvert fald ikke. Men ja, det skulle da lige være her på ærmegabene. Der er godt nok elastik. Men jeg tror alligevel, der kommer lidt kold luft ind. Men der er en meget heldig situation, fordi jeg har nemlig taget 2 par silkehandsker med, som vi kan binde på. Det vil sige, at jeg har kun taget 1 par, men det består af 2. Og der har vi en her og en her. Binder vi dem på her. En på den side, og en på den anden side. Sådan der. Hvis jeg lige vil komme lidt tilbage måske. Så nu fryser vores tryllestav i hvert fald ikke. Ja, det ved jeg ikke. På halsen her. Det kunne godt være. Skulle vi give den en halstørklæde på? Det var måske en god idé. Det var måske en god idé. Der er en meget heldig situation, fordi jeg har nemlig taget et 1 meter langt halstørklæde med, og det har jeg siddende liggende herovre. Og ja. Så jeg kan også vise et andet nummer. Men nu har jeg jo 2 tørklæder. Så jeg bliver nødt til at lave det 2 gange. Jeg vil nemlig vise jer, hvordan man lader et tørklæde forsvinde i fri hånd. Og jeg skal nok lige ham foran her. Se, da jeg nu har 2 tørklæder, så gør vi det på den måde, at vi deler publikum op på midten. Vi deler ved den her der på første træk. Og så først viser jeg nummeret for de publikummer, som sidder derovre. Og så må I kigge derover, fordi I får det at se bagefter jo. Okay? Der er varme, de knapper lige. Som I kan se, starter vi med en tom hånd. Vi tager tørklædet og stopper ind i hånden. Og nu er det meget vigtigt for jer, publikummer, som sidder over på den side, at I holder øje med, hvor tørklædet er, hvor tørklædet befinder sig. Og hele tiden holder øje med det. Så skal jeg bare lige puste en gang. Og så forsvinder tørklædet. Se, det var det første tørklæde. Nu kommer det andet tørklæde. Og det er så for jer herovre. Se, nu har I jo set det før, så I bedes venligst kigge den anden vej nu. Vi starter igen med en tom hånd, tager tørklædet og stopper ind igen. Og som jeg sagde før til de andre, det hørte I ikke. Men så gælder det hele tiden om at holde øje med, hvor tørklædet befinder sig. Nu holder jeg den her højt op i luften, så vi kan se. Og det, der så er tilbage, det er bare at puste. Så står vi tilbage med 2 tomme hænder. Ja. Men ja, nu er en meget uheldig situation. Men et 1 meter langt halstørklæde. Værsgo. Ja, det kan godt være, at vi skal frem igen. Så, nu tror jeg, at vores tryllestav kan holde varmen. Det kniver i hvert fald ikke for os herinde. Men tryllestaven, den skulle godt kunne. Men det kan godt være, at vi skal slå en knude om på det hele. Hvis du vil være så venlig og give mig en af snorene der. Skal det være den eller den? Du kan lige bestemme dig, mens jeg får en herfra. Tak skal du have. Har du bestemt dig? Ja, tak. Skal se, så binder vi alle sammen. Vi binder et knude oven på det hele her. Og så fryser vores tryllestav i hvert fald ikke. Men se, nu er der jo en anden en, der fryser, når hun skal hjem. Og det er hende, vi lånte jakken af. Men hvis vi nu skal til at binde det hele af, så kan der jo godt gå 20 minutter jo med det. Så jeg tror, vi tager tryllestaven og slår om på det hele. Og så siger jeg tak for låne jakken, og tak for hjælpen til jer 2. Se, nu ved jeg ikke, om der er nogen af jer, som kender den her professortagning. Er der nogen af jer, som kender professortagningen? Nu vil jeg spørge, om det er nogen dame, vi kommer op og hjælpe mig en gang til. Du skal se, jeg har sådan taget en professortagning med, og lige siden jeg købte den, har jeg forsøgt at løse den. Men hidtil er det ikke løst for mig, så kan du ikke lige løse den? Og så, mens jeg venter på det, så jeg tager lige et par minutter. Du kan lige skynde dig lige at lave den, så kan du få lov at gå ned igen, når du har lært den. Og så, ja, det tager ikke ret lang tid, undskyld mine damer og herrer, men det er fordi, at lige siden jeg købte den, der har jeg altså forsøgt at løse den. Og da jeg ikke kunne, så tænkte jeg, at der måske var en blandt publikum, og
Og så synes jeg lige, at vi godt lige kan få den. Det kan du ikke? Der. Ja, okay. Men du skal se. Vi har nemlig lige nogle tørklæder her, der skal samles op. Hvis du lige kan sætte dem. Undskyld. Ja, tak skal du have. Du er helt sikker på, at du ikke vil prøve at løsne den? Mm. Hvis du lige stiller dig over på den anden side, så skal du se. Så tager vi nemlig et tørklæde og dækker professortængen til med. Og hvis du så vil være så venlig lige og række din hånd ud sådan. Har du ikke været kinder? Så får du den her i hånden, og så spørger jeg dig igen, hvor hurtigt vil du gå den professortængen? Flere timer. Flere timer. For at fjerne tørklædet. Terningen har ordnet sig. Tak for hjælpen. Ja, mine damer og herrer, nu er der sådan set ikke mere tilbage end at sige tak, fordi jeg fik lov til at komme her i aften. Og jeg håber, at vi ses igen en anden gang. Tak for i aften. Ja, et frisk pusk ind i vores udsendelse her, showscenen. Senior Milva, bare 17 år, og så kan han så meget. Vent til han kommer op i 40'erne, hvad tror I så ikke han kan? Vi skal videre i vores program, og vi skal have et forrygende rocknummer, og det er med Knud Lenhardt, som vi kommer tilbage til lidt senere, historien bag manden. Men et forrygende rocknummer skal vi have nu, og det hedder My Sweet Little Maybelline.
et forrygende godt nummer. De 2 piger, OLT-billetten, der dansede med, her Rikke og Anita. Vi skal nu til Haderslev, eller nej, vi bliver her, men vi har i Haderslev Randi og Sunbeams, og de kommer her og giver os den første kærlighed. Første gang jeg så dig, var du 17 år. Nu kan jeg se, hvor tiden går. Du kom som sendt fra himlen ned til mig. I mit hjerte var det kun plads til dig. Nu kan jeg se dine fejl, men mit hjerte banker stadig for dig. Nu kan jeg se, du var sej, men i tankerne har jeg kun dig. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, fundamentet i et lykkeligt liv. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, siger sig. End de 17 år. Jeg husker alt som var det i går. Du smiler og du kommer til mig, før du får min hånd og stille sammen vi går. Nu kan jeg se dine fejl, men mit hjerte banker stadig for dig. Nu kan jeg se du var start, men i tankerne har jeg kun dig. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, fundamentet i et lykkeligt liv. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, siger sig. Mit hjerte banker stadig for dig. Nu kan jeg se, du var steg, men i tankerne har jeg kun dig. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, fundamentet i et lykkeligt liv. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, siger sig. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, fundamentet i et lykkeligt liv. Kærlighed betyder alt. Bliver man svigtet, mister man lidt sin selvtillid. Kærlighed er knald eller fald, siger sig, siger sig. Randi og Sunbeams var det her med den første kærlighed, og det er jo nok altid spændende første gang. Ach ja, det er længe siden. Vi skal videre i vores program. Vi skal have noget instrumental musik, og det er Brandoni-kvintetten. De skal spille for os Tanserne Fænger.
Allerførst, så vil jeg byde dig velkommen her til Odense. Tak skal du have, Svend Åge. Ja. Og for det, jeg skal have et interview med dig, det er jo fordi, jeg kaldte dig Knud Lenhardt, hvor der på skærmen stod Philip Hart. Og så kræver det ligesom en forklaring, ikke? Jo, for at gøre en lang historie kort, så har jeg fået en pladekontrakt med et engelsk pladeselskab. Og derovre, der kan de ikke sige Knud, de siger glop. Og det kan man ikke hedde, man kan jo heller ikke stave til det, heller ikke på engelsk. Så de synes, jeg skulle hedde noget, der var sådan lidt kongeligt. Og det blå blod, som man selvfølgelig har i årene, der blev det altså til Philip og så Hart bagefter. Philip Hart. Hvis nu jeg siger Lenhardt og Max 5, så siger det der også noget. Ja, det var sjovt. Ja, meget morsomt. Ja, vi havde et band der i en 3-4 år, som hed Lenhardt og Max 5. Vi lavede et par LP'er også. Det var meget skægt. Den ene for øvrigt, hvor Jesper Klein, han forbandt sangene med ualmindeligt hyggelige og sjove tekster. Og jeg kan da sige, at Lenhardt og Max 5, det var alle tiders band. For de har faktisk været i radioen. Altså i vores storebror, som her Danmarks Radio. Mærkeligt nok, at de kan få lov. Nå, jeg troede, jeg skulle sige var der nogle damer? Ja, Nå. flot lille dame, ja. Ja, hun er værkbalsø. Men vi skal have et nummer til med dig, for det. Du kan jo ikke sådan bare komme herover for et nummer. Og hvad hedder det? Det hedder Saturday, selvom det selvfølgelig er fredag i aften. Men det må folk altså finde sig i. Og I må gerne synge med, hvis I kender omkvædet. Det gør I ikke. Altså, det er bare noget, ja, det ved man aldrig. Og vi skal også lige huske at sige, at vi har vores OLT-ballet med. Og skulle vi få dem frem i lyset? Ja, flot, ikke? Godt. Ja, værsgo til Philip Hart. Comes to Tuesday with a aching head. Wednesday she's alive again, and on Thursday life begins to swing. And Friday night she's back, and here comes Saturday, dancing at the disco on a Saturday. Saturday, everybody's dancing on a Saturday. And the songs are all the same. I've seen you before, what's your number, what's your name? Come and dance the night away, and I'll see you again some other day. And Friday night she's back, and here comes Saturday, dancing at the disco on a Saturday. Saturday.
Saturday, everybody's dancing on a Saturday. Saturday, dancing at the disco on a Saturday. Saturday, everybody's dancing on a Saturday. Saturday, dancing at the disco on a Saturday. På scenen har vi nu igen Rendezvous, og de giver os nummeret Alene igen. Alene igen, og som så mange gange før, alene igen. Natten er mørk, som aldrig før, alene igen. Med krop og sind i oprør, alene igen. Hvorfor gør vi det vi gør? Tårer på din kind og et sidste ord. Tårer på din kind, jeg får aldrig ro. Og vi lovede mange smukke ting, løfter over. Vi brød dem let som ingenting, løfter over. Vi kræver flere, end vi giver, løfter over. Hvorfor siger vi det, vi siger? Tårer på min kind, de fortæller alt. Tårer på min kind, det er dyrt betalt. Lad os dele mørket sammen. Dele mørket sammen. Lad os dele mørket sammen. Dele mørket sammen. Lad os dele mørket sammen. Dele mørket sammen. Lad os dele mørket sammen. Alene igen, og som så mange gange før, alene igen. Natten er mørk, som aldrig før. Lad os dele mørket sammen. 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 Han siger, der ringer til Svend Åge. Ja, vi skal videre i vores program. Jeg har lige fået besked på, at der skulle være telefon til mig. Det er nu ikke til mig, der er telefon. Det er noget at gøre med det næste indslag, som vi har her.
Randi og Sunbeams kommer her med melodien Telefon. Værsgo. Og så er der sådan en til dig. Jeg havde det nu godt. Det er nogle skærlige ord, de holder mig lidt. Tak for det, I kom. Og vi når. Ja, kære seere og publikum, vi er ved at nå vejs ende denne gang showscene. Det sidste nummer, vi skal have, det er fra vores lokale gruppe, Kontiki, som giver os Shadows-nummeret The Rise and Fall.
Ja, så nåede vi vejs ende, og jeg vil godt bede alle de andre solister, der er ude bagved om at komme herhen, så vi kan sige farvel til seerne i denne showscene. Men selvfølgelig vi vender tilbage i maj måned igen. Og med vores kendingsmelodi, There's No Business Like Show Business, så siger vi tak til alle de medvirkende, og tusind tak til publikum, tak til vores kamerafolk, og alle dem, der er bag teknikken, for at det hele kommer ud til jer. Tusind tak for i aften, og på gensyn i maj måned.